gerne prøve den hurtigt? Hai. Kami minta video liulah kita. Bila. Kaya siya mo na anak ko. Kasi maganda na naman kami kut sapat pinsi. Pinsi siya ito. Dapat noon nakasang may sakit sila niya siya liulah. Imma tamam atong napa. Kaya siya live ha. Tak med noget andet. Sige nok for os. Tamam ni atong Up. Yeah. Come up. Come. Oh. Again? Show. Skal du kravle? Nej. Skal du prøve den store? Anna, se, kæmpe stor. Skal du prøve den? Nej. Er du lidt bange for den? Hej. Ja, heldigvis kan jeg sige. Giftig lave. Skal du have hjælp?
나깜나비행이랬지. 나깜나비행이랬지. 나깝신다니. Kravl op herovre. Kom. Er det, der holder dig? Isabella og Sela har vi. Du er så dygtig. Abotila. Abotila. Du er snart derovre. Du er snart fremme. Ja. Super. Flot. Og mere. Ja. Og mere. Isabella. Jeg kommer. Hej. Den er kæmpe stor, den der. Ja. Kæmpe stor rutsjebane. Akkurat sa Isabella. Minun na millakta. Nambina ako sa mga kalawang at umisik. Kasi nag-uumata. Ja, du er så dygtig. Til op på til. Du er snart fremme. Yeah. Yippee! Yay! Wow! Ja, mere. Isabella, giv mig fej. Du har været så dygtig. Rabbit, baby, poop, Au. Isabella, Abotila på til. Ja. Kom så. Mere. Abotila på til. Jeg kan ikke nå dig. Du er snart fremme. Ja, vi skal have madpakke. Ja. Isabella, kom så. Du er så dygtig. Du kan med mig til. Det kan Send alarm. Kom. Ano yan? Mamakta? Mamma.
siya. Legeretsia. Legepark. Legepark. Masbypark. Ano yan? Mommy, Papi. Mapagin na siya nila. Una na siya pakot. Ja. Nej. Kulo ko yun. May imakasya rin. May sunano na o sunang pinakakarami. Ja. Makita, isago, di am enjoy sa'yo. Nung ako yaksuita mo po siya. Ingen sauer. Så kallt. Varmt annat. Vil du gerne prøve den der rutsjebane? Ja. Isabella. Stop it. David. David,
Sebelah kanyan. So, арлаалингу нассусоқарсимаатиллугу меэққануаннаасарнэрми исигинаа. Fredericia Legeparken. Tak for den her gang. Ja. Lige om når der er sådan noget. I siger nakke sin opstilling. Så vi kan lukke den. Der med det. Det ser jeg. Det siger mig på om. På en lige sin opstilling. Nej.